Så nu filmer den. Hej, Melina. Hej. Okay, sig hej til kameraet. Hej til kameraet. Nikolaj, sig noget. Også sig noget. Hej til kameraet. Sådan her. Det var det. Jeg tror, jeg får det spændt, ja. Hej, okay. Okay. Hvad? Oh, fuck, det er klamt, det her. Hvad? Det er den nye kæreste, der står på mit rør. Hvad er det? Hvad er det? Tys! Jamen, hvem? Oh, hvem er det? Hvem er det? Det er Oliver! Ad, hvor klamt. Er det Oliver, der tager videre? Fuck, fuck, fuck. Og Lola, den så tryk ud. Lalalala. Jeg overvejer at spørge op til mig. Ad, jeg har den samme iPad. Jeg skal komme ud til Sisse. Okay. Vi ses. Jeg går lige mere. Sisse! Nå, okay. Okay. Det her, det er så franskklassen. Hvad? Slange. Hallo, hvad nu hvis han... Vi siger bare en op, og så fra starten af, okay?